Og turde tage de her udfordringer. Abdul var rigtig god til det i starten. Faldt måske lidt for meget ud af kampen i løbet af første halvleg. Kan vi håbe på, at han kan... Ja, Olsson tilbage til Frimpong, går ind og den der på stolpen. Tæt på en instant impact her fra David Frimpong. Ja, hvad der spillet et minut anden halvleg, så rammer han altså stolpen, og det er så selvfølgelig via en Leverkusen afretning, som fuldstændig slider og slik der, som bare kan bede til de højre magter. Virkelig godt sat op, ikke? Og Gunnar igen i den her position her lige inden for en bagkøn, og så spiller 1-2 med Frimpong, der kommer til en kvalificering.